Jeg dagdrømte rigtig meget som barn, og det bliver jeg faktisk ved med at gøre. Selvom at jeg godt husker, der kom et tidspunkt, hvor at der var mange voksne, der synes det var en dårlig idé måske at bruge så meget tid på fantasien og være inde i sit eget, hvad skal man sige, univers. Men jeg havde heldigvis også rigtig mange voksne omkring mig, der støttede det og synes det var godt. Det var først, da jeg kom til New York faktisk på skuespillerskole, at jeg lærte, hvor stor en gave jeg faktisk havde givet mig selv ved at have dagdrømt så meget hele mit liv. Det er lidt ligesom, hvis man stopper med at tegne, når man er 10 år gammel, så tegner du som en 10-årig, når du er 50. Man skal ligesom udvikle de her ting. Og det har jeg gjort. Og jeg tror, det er derfor, at jeg er blevet utroligt dygtig til at fortælle historier. Og jeg er blevet dygtig til at fange børnene der, hvor de er. Fordi vi et eller andet sted er samme sted. Så det er på den baggrund, at den lille store historie, den er blevet bygget. Og jeg glæder mig til at komme ud.